aften og velkommen til 24 tirsdag. Mit navn er Karoline Klokke, og i aften skal vi kigge nærmere på, hvordan sundhed vurderes i Danmark, og hvorvidt det er et samfundsproblem, om den skal fremmes eller ej. Med mig i studiet har jeg Søren Asinovski, som er sundheds- og idrætsforsker, Erik Schoen for LA og Claus Bækkenbusk for SF. Ifølge WHO er sundhed baseret på et positivt begreb, der omhandler socialt og velvære samt et fysisk evne. Men er sundhed virkelig et samfundsproblem, eller er det op til det individuelle? Det er Claus Bækkenbusk og Erik Schoen diskuterer senere. Søren Asinovski, velkommen til dig. Tak. Du er idræt- og sundhedsforsker. Hvordan betegner du sundheden? Jamen for mig der handler sundhed om livsmod og livsglæde, altså følelsen af at kunne mestre livets mange forskellige situationer. Altså sundhed det er at have en sammenhæng, det vil sige en følelse af begribelighed og håndterbarhed og meningsfuldhed. Altså man har overskud til de ting man gerne vil opnå. Men hvilke faktorer spiller så ind over sundhed? Jamen der har vi jo de her 5 kramsfaktorer, som man kalder dem, som er kost, rygning, alkohol, motion, og så har vi også en, der hedder stress. Og ifølge en undersøgelse fra det nationale forskningsråd, der har overvægtige rygere og alkoholikere til sammen 230.000 hospitalsindlæggelser om året, samt næsten 11 millioner fraværsdage. Men hvor starter disse problemer? Kan de ikke forebygges? Jamen altså, her på Rødkilde Gymnasium, jamen, der laver eleverne hvert halve år en kvantitativ sundhedsprofil. Og jeg har taget et eksempel med fra en 1. G-klasse. Disse kvantitative sundhedsprofiler, jamen, de kan hjælpe unge med at sætte fokus på sundhed og være bevidste om, hvad det kan gøre ved dem. Hvis vi kigger på deres gennemsnitlige kondital, som er lavet ud fra en induktiv undersøgelse, jamen, der kan vi udvikle en teori om, at unge studerendes kondital har en stor variation fra piger til drenge. For drengene i 1. G-klassen, jamen der ligger konditallene på 49,9, hvilket ligger i den gode ende af middel. Og pigernes, jamen det er på ca. 38,6, og det tal det er lidt under middel. Det er altså drengene, der har den bedste kondition. Hvorfor det lige er tilfældet, jamen det kan der være mange variabler for. Største variabel kan være ønsket om den ideelle krop. Her træner drengene for at blive muskuløse og i fysisk god form, mens pigerne måske mere tager et kig på kosten. Tak til dig, Søren Asinovski. Selv tak. Vi skal til Rødkilde Gymnasium, hvor vores praktikant Jakob Pjese er taget ud for at snakke med idrætslærer og eleverne om deres holdning til sundhed. Dette er Rødkilde Gymnasium fra 1971. De 850 elever har gode faciliteter for dyrkning i idræt. Hver onsdag er der mulighed for fri idræt med variation fra kajak til fodbold, yoga, zumba og mange andre tilbud. Der er stor fokus på sundhed og idræt som en naturlig del af hverdagen. På trods af dette har eleverne en rygegård, som er det eneste sted på skolen, hvor det er tilladt at ryge. Til festerne og fredagscaféerne bliver der solgt alkohol på højst 5,5% til eleverne, på trods af mange under 18. Rødkilde har valgt at give eleverne selv muligheden for at vælge, om de vil være sunde eller ej. Det er op til den individuelle, om han eller hun vælger at bruge penge på frugt eller kage i kantinen. Men hvad er det, der er så godt ved sundheden? Når vi dyrker motion, stiger koncentrationen af endorfiner i kroppen. Endorfiner er et lykkehormon, der undertrykker smerter, får humøret til at stige, samt dæmper stress. Den rette sundhed indebærer også den rette kost. Ifølge Sundhedsstyrelsens 8 råd er det vigtigt at få frugt og grønt og fuldkorn hver dag, og så vidt muligt undgå søde sager. Hjernens brændstof er glukose. Den har brug for en tilpas mængde, ellers fungerer den ikke optimalt. Glukosen kommer ind, når vi spiser og drikker. Vores ernæring er derved med til at påvirke humøret og koncentrationen. Er du sulten, vil glukoseniveauet være lavt. Hælder du noget hurtig energi i dig, såsom slik og sodavand, vil glukoseniveauet stige brat, og vil du derfor hurtigt blive træt igen. Så motion og kost påvirker dit humør, koncentration og energiniveau. Er du sund? Ja, jeg føler mig sund i hvert fald. Ikke rigtigt. Altså jo, psykisk føler jeg mig meget sund. Så du mener direkte, at din aktivitet i skolen ikke har nogen indflydelse på den motion, du dyrker? Jeg tror i hvert fald ikke, at min aktivitet i skolen har nogen indflydelse på den motion, jeg dyrker, men jeg kunne forestille mig, at det måske fungerer omvendt, at den motion, jeg dyrker, den i hvert fald har en indirekte indflydelse på min aktivitet i ski. Jeg står her på Rødkilde sammen med Lars Lauritsen, som er idrætslærer her på stedet. Og Lars, hvordan betragter man sundheden her på stedet? Altså eleverne laver 2 gange årligt en sundhedsprofil, hvor man vurderer elevernes generelle sundhed, og hvis man kigger sådan på tallene sådan på landsgennemsnittet, så ligger de faktisk meget pænt. Jo, synes du, der skal mere fokus på sundheden?
Det kunne man godt gøre, ja. Altså, man kunne godt hæve antallet af idrætstimer, eller hæve aktivitetsniveauet i friidrætstimerne, sådan at der vil være flere tilbud til eleverne. Det kunne man godt gøre. Meget, meget sjældent i virkeligheden. Jo. Jakob Pjæse, Rødkilde Gymnasium, Vejle, tirsdag 24. Tilbage til dig, Karoline Klokke. Tak til Jakob Pjæse. Jeg har fået besøg af Claus Bækkenbus fra SF og Reaktion fra LA. Og vi hører altså på Rødkilde, at det er et personligt valg, om man lever sundt eller ej. For man kan vel ikke tvinge befolkningen til at dyrke motion? Eller hvad mener du, Reaktion? Jeg mener bestemt ikke, at man kan tvinge befolkningen til at skulle dyrke sundhed. Jeg mener, det er op til det enkelte individs egen formidling at passe på sin krop så bedst muligt og så vidt muligt. Faktisk så har jeg taget et lille diashow med i dag, hvor jeg lige vil illustrere i form af den her induktive, kvalitative undersøgelse. Der kan man se, at det meste af befolkningen, de svarer, at de er for gamle til at dyrke idræt, og de svarer, at de er for dårlige i form, og at de simpelthen ikke har tid til det. Så det er simpelthen nogle sager, hvor vi ikke kan gå ind og ændre på befolkningens holdning. Det er jeg enig i på lang sigt. Jeg mener dog, at det er vigtigt at oplyse befolkningen i form af tilbud. Vi har et højt et højt niveau af aktiviteter, vi tilbyder borgerne. Og det er vigtigt, og det skal bibeholdes. Ifølge tal fra det nationale forskningsråd er der hvert år 100.000 hospitalindlæggelser relateret til fysiske inaktive. Der er altså tale om en stor belastning på samfundsressourcer. Kan der være tale om et samfundsproblem? Det er klart, at der er tale om et samfundsproblem. Vi har over 100.000 indlæggelser hvert år. Men jeg mener også bare, at det er vigtigt at tage hånd om de 100.000, vi nu har. Hvor vi ikke skal skære i velfærdsydelser, men vi simpelthen skal tage hånd om dem, der virkelig har brug for det. Vi skal selvfølgelig ikke gå ind og skære i velfærdsydelserne. Det handler om, at vi skal effektivisere, hvad vi allerede har af midler til rådighed. De skal bare administreres bedre. Og det er den måde, vi vil komme frem og få mere ud af de penge, vi har. For vi har ikke flere penge. Er det så, at vi er offentlige hospitaler eller private hospitaler? Jeg tror på, at hvis vi skal nå nogen form for yderligere tendens af god sundhed i Danmark, så er vi nødt til at satse på nogle af private steder. Og vi er nødt til at privatisere noget af det, som i dag er offentligt. Claus fra SF, du har taget en statistik med over, som viser fordelingen i familien. Ja, og her kan vi jo se en klar fordel. Der har barnet har en tendens til at lave meget mere motion end de ældre. Og det er her, jeg synes, at de offentlige og de private kan stå sammen og lave en eller anden fælles et samarbejde, der hjælper de her ældre, faren og moren, hjemme i familierne, til at komme ud og lave noget mere. Tak skal I have, Reaktion og Claus Bækkenbus. Det var alt, hvad vi havde for denne gang. Mit navn er Karoline Klokke. Fortsat god aften.